Så kan man også tage en spring, har vi lånet op, Ikke på YouTube med bredbånd, eller hvad hedder det? Kæft, man på lidt under bredrøvet derinde på den der. Har I ikke set det på hjemmesiden der? Hvor alle har lagt ind på hjemmesiden. Det er da dit. Det er din. Nej, vi har det ikke. Det snakker jeg med alle om i går. Lærke. Skal du hænge hovedet ud af? Men ikke med de der. Nej, ikke med de der på, sådan lidt, skeen er lidt mere åbne. Så får vi løst det. Det var virkelig sagt, at jeg opdagede, at jeg var lidt større glæder. Jeg er lidt efter. En til. Ja. Det går ud. Det kører bare. Ja. Det kører i olie. Sildolie. Jamen, man kunne stille der er stort overskyllet med, ikke også? Det er da vand, det er fandme lige så fedt som... Det er olie jo. Ja, ja. Ja, pludselig der bliver det swain.
Jeg vil gerne have med det hele dernede. Vi kan bare se lille lort. Det tror jeg nok en skidt idé, hvis vi får ilden til at lukke det nu, når ikke man kommer til at slukke det. Jeg prøver at tænke på, at det er garanteret begyndt med en lille strive, der er op langs hegnet der, ikke også? Hegnet er helt derinde. Ja. Hvordan ser træerne? Det fylder 10 meter ud, det der. Og vi har fået fad til. Ja. Så kan det være, at vi skal snakke, give dem det derovre. Og vi kan have en gang til på. Der kører aften, selvfølgelig. Skål! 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 Der er lyd på sådan noget video, ved du godt. Derfor du gerne vil have det. Det er jo ikke med vilje. Nej, hvorfor er det Nu har han spurgt mig om det på København der. Nu er det jo sådan, hvis man falder vandet ikke bliver forurenet ligesom i København. Vandet er forurenet. Så skulle det ikke væk alt det her busbærk her? Jo, det kommer nu. Så er det bare lige en køre. Ja, vi kører en anden tid. Ja, vi skal bare holde det væk fra fodene.